Så jeg skal bruge det. Hej, og velkommen til. Først så vil vi lige høre, går lyden okay igennem? Kan I høre os derhjemme? Nå, yes. Jamen, jeg hedder Louise, og jeg kommer til at være jeres vært her i aften. Og jeg har to skønne modeller med. Dem kommer vi til at præsentere lige om lidt. Først og fremmest, så vil vi jo præsentere hejsommerkollektionen. Vi vil komme med nogle styling tips, og så har vi en masse outfits med til en masse festlige arrangementer her hen over sommeren. Og til slut i liven, der kommer der også nogle skarpe priser, som I kan se frem til. Jamen, jeg to. Camilla, vil du lige præsentere lige med størrelse og navn og så videre? Ja, jeg hedder Camilla, og jeg er som regel størrelse small. Lige de her dessinger, jeg viser i dag, er small, den størrelse, jeg har på. Og det her, det er også en small, så det er en god, stor, meget behagelig kjole at have på. Masser af hvide, og virkelig blød at have på. Og den kan man jo style, som man vil. Det har du nok også nogle idéer til. Lige præcis. Men jeg har også en lille taske, måske. Ja, vi kan lige præsentere Mie også her. Ja, jeg hedder Mie, og jeg er 167 høj. Jeg bruger størrelse large i underdel og medium i overdel. Perfekt. Godt. Du kan bare komme ind igen, Camilla. Vi har jo haft en konkurrence kørende om et gavekort på 500 kroner. Og lige inden at vi startede liven, der trak vi simpelthen vinderen. Og Tina Christensen, hvis du ser med derude nu, så har du altså vundet det her gavekort på 500 kroner, så tillykke med det. Under liven her, der kommer der to mere konkurrencer. Dem vil vi sætte gang i her, ligesom showet det går i gang. Og ellers så synes vi, det kunne være lidt sjovt, og hvis I vil smide en kommentar, hvor I ser med fra, lige for at finde ud af, ja, vi står jo her i Randers, men hvor ser I egentlig med hjemmefra? Det kunne være lidt sjovt at se. Ja, og så vil vi også lige sige, at selvom at I ligger varer i kurven her under liven, så bliver de altså ikke reserveret. Så når I køber til sidst, så er de altså ja, bestilt, men de bliver ikke reserveret her under liven. Nogle praktiske ting. Når vi begynder at introducere de her forskellige items, så kommer der noget grafisk til at stå oppe i toppen. Og der kommer blandt andet til at stå shop A1. Når I skriver det, så bliver det altså lagt, I bliver smidt over i Messenger-gruppen, eller i jeres Messenger-chat. Der kan I så vælge, hvilken størrelse I kunne tænke jer, og hvilken farve I kunne tænke jer. Så det er altså sådan, det kommer til at foregå. Og der vil være et link også, som der fører jer direkte ind på jeres indkøbskurv, og så kan I altså købe derfra. Men ellers så tager vi også det hele undervejs, så ikke gå i panik, hvis det lige er lidt forvirrende nu. Vi gør det lige så stille undervejs også. Og der er fri fragt, så ingen bekymringer om det. Vi begynder at pakke allerede fra i morgen af, og så er der altså 1-2 dages levering. Så har I noget, I skal i weekenden, så kan I altså også nå at få bestilt hjem til det. Jeg tror, det var det hele. Har I nogle spørgsmål eller noget, skriv endelig nede i kommentarfeltet, så vil vi prøve at svare så godt som muligt. Vi har også Henriette med om bag ved computeren. Hun vil også svare på nogle spørgsmål, men ellers så tager vi det her op i plenum, som vi ligesom kommer i gang. Og måske skal vi også lige sige, at vi har mega mange skønne forhandlere rundt om i Danmark her, hvor I også kan finde alt det her flotte tøj, som vi har med. Så I kan finde butikkerne nederst på vores webshop, hvis I skriver jeres by, Mi for Aarhus af, så viser den butik, som er tættest på jer. Så husk at besøge dem også. Godt. Jeg hopper ud. Du hopper ud. Og jeg hopper i gang. Og du hopper i gang, ja. Og du var jo allerede jeg har taget fint i gang, ja, med at få os ud på glæderne. Ja, det er nok det. Så jeg synes, vi skal vise tasken måske. Ja, og den har jo nogle fine perledetaljer her rundt omkring og nede i hjørnet. Og noget frøns-agtigt kan man egentlig kalde det. Det er jo en kuverttaske, som den er lige her. Men der er også en hank, som man kan tage rundt om skulderen. Og der er altså god plads, og der er faktisk også en lomme hernede til de lidt mere løse genstande, hvis man har en læbestift eller noget med. Mm-hmm. Det kan være, du kan komme lidt tilbage, Camilla, så kan vi se kjolen lidt mere. Ja. Ja. Der er jo noget broderi her for oven, også noget super fint broderi. Og som du sagde, så fint luftig og behageligt at have på. Ja. Ja. Og lommer i også, det er altså virkelig lækkert i kjoler, at der er lommer i.
Bagpå, der er den egentlig ja, ret plain. Den går egentlig bare fint ned her. Ikke noget yderligere der. Og super fint. Både nu har du jo højhalet på, men man vil også sagtens kunne tage nogle flats. Sneakers. Eller sneakers, ja. Og så er den altså også rigtig god. Ja, den er rigtig god. Mm. Og du har også kvilt tasken med. Ja, så man kan se, hvis man tager bælte på, så. Ja. Og det er lige nøjagtigt. Man viser en lille smule mere af taljen også med den taske der, hvis man er til det. Mm-hmm. Og man kan faktisk også, nu så jeg lige, at Camilla kunne bande den her over rundt om mave, men man kan faktisk også få den skrå henover, så bliver det en crossbody i stedet for. Så der er altså også virkelig mange gode... Og den er også meget fin inde i. God plads. Ja, mm-hmm. Rigtig fin plads. Ja. Godt. Jeg tror, det var det hele. Ja. Så kan vi få Mie ind. Ja. Og Mie, hun... Jeg skal lige have det her med. Jeg har taget samme kjole på som dig. Ja. Vi er totalt ens. Jeg har bare taget den lidt kortere længde på. Og du har taget den lidt lange på. Mm. Og jeg har taget med lidt hot orange. Og jeg kører en farve, der hedder Khaki Lights. Så det er altså de to forskellige farver, som der er her. Og så har jeg stylet det her, så jeg var klar til at tage til en eller anden fed begivenhed, der kommer her til sommer. Et bryllup eller en konfirmation eller alt muligt andet. Der har jeg taget et par højsko på, og den her mega coole frynsetaske her. Fyldt med frynser og perfekt, hvis man lige skal have en læbestift, mobil eller nøgler i den her. Hvad kan vi sige om kjolen? Den har et mega smukt hul heroppe, så man selv kan justere, om man vil have lidt mere åbent eller lidt mere lukket. Og bagpå, der har den. Måske du kan vise det? Ja, det kan jeg sagtens. Der er sådan en åbning her, men så er der egentlig også et bånd, så man kan justere den alt efter, hvordan man... Der er faktisk ret mange muligheder for, hvordan at man vil have den. Og man vil have den lidt langt nede nu. Mia og jeg har den begge to lidt op her. Mm. Men der er egentlig lidt frit mulighed. Ja. Man kan bare justere om på snøren deromme. Ja. Hvordan man vil... Vil du holde tasken? Det vil jeg. Fordi jeg har nemlig også taget en popperjakke med, for ligesom at vise jer, hvis vi nu skulle bruge den her kjole til hverdag, så vil jeg helt klart tage et par flats på, og så lige hvis det er lidt køligt, eller man bare lige vil se lidt mere hverdagsagtigt ud, så style med sådan en cool bomberjakke her. Og det er jo en rigtig ny jakke, det her, med alle de her forskellige materialevalg her, som vi har her. Jeg tænker, om I kan godt se det her. Så... Er det ikke et cool sæt og cool kjoler, vi har på? Skal vi ikke lige have et like, hvis det er meget cool? Ja, hvis I kan lide det derhjemme, så må I altså endelig smide et like afsted. Jeg synes faktisk, noget af det, der er fedt ved de her kjoler, det er, at det er det her tie-dye. Ja. Og det gør altså, at hver kjole egentlig er unik. Selvfølgelig så ligner det jo, som det er her. Men hver kjole har faktisk det her helt unikke tie-dye-mønster. Ja. Det er noget altså håndlavet en teknisk metode, ja. som man bruger det til. Så det synes jeg altså også bare er fedt ved de her kjoler her, at man får en kjole, som ingen andre faktisk har. Ja. Kan jeg tage tasken med? Gør endelig det, tak. Ja, og nu har vi jo så snakket lidt om det, men jeg vil egentlig også bare lige vise min kjole her. Og jeg har egentlig også en bæltetaske heromme bagved, som man vil kunne tage på. Og så kan man igen få lidt talje. Det er lige lidt, jeg har jo også en blazer på her. Men det synes jeg egentlig også er ret godt lige at vise. Nu viste Mie den med en bomberjacket udenover, som er lidt mere hverdagsagtigt. Skal man nu til konfirmation eller et eller andet, så kan det altså være meget behageligt lige at have en lidt mere langærmet blazer på til det. Og jeg har igen også nogle høje hæle på, men man kan altså også sagtens bruge den her kjole på stranden med nogle klipklapper, nogle flats, et eller andet, som kan afdæmpe looket en lille bitte smule. Så den er altså virkelig god. Og noget man også kan med den her, hvis ikke man lige har lyst til at have blæseren på, så går den jo faktisk op i siden her, men man kan sagtens have en basic top indenunder. Og hvis man kunne tænke sig denne her basic top, så kan man altså skrive shop S1. Og de er altså virkelig, virkelig lækre. Nu prøver jeg lige at gå lidt tættere på. Der kan man altså måske fornemme, hvor stretchy de her basic toppe de er. Nu er den lige ned her. Men de er lavet i mikrofiber. Og gør altså bare, at de er sindssygt svedabsorberende. Så det skal man altså ikke bekymre sig om. Og heller ikke i forhold til lugten på de her trøjer. Man kan have dem i vildt mange år, fordi at de bare holder. Så godt. Det er altså en rigtig god anbefaling, og den kommer
De kommer både i denne her korte, og så laver vi dem også, det skal jeg måske også lige lidt tættere på, i en lidt længere model hernede, og så er der også en, som der faktisk er endnu længere. Og de er som sagt bare virkelig, virkelig gode. Kunne man godt tænke sig denne her lidt længere, så kan man skrive shop S3, og så får man altså denne her. Man kan måske fornemme det lidt her, den går så lige ned over hoften. Det kan være, at Camilla blev klar til næste. Ja, nemlig. Kom du bare ind. Ja, jeg er lige lidt, jeg hænger på her. Ja. Og vi har da også lidt over i det her tie-dye. Nu som sæt. Du har bukser på og en top. Og det er altså det her helt unikke tie-dye-mønster igen, som du har på. Toppen heroppe, den kommer med faktisk ligesom kjolen. Man kan justere herom bagpå, og så er det altså bare de her snører. Og om foran, der er der også lige præcis åbningen som... Fin udskæring. Ja. Ja, og den kommer faktisk også i en t-shirt. Der er der en, der går lige sådan ned, lige ned over skulderen. Den kan man finde inde på hjemmesiden. Det var bare lige værd at tage med. Her også, synes jeg, den kommer altså også i en t-shirt, ja. Så er vi jo stylet med den fine taske. Ja. Frunsen ligesom Mie, hun... Også lige har vist, ja. Ja, ja, lige præcis. Så den tager vi lige her. Ja. Så man kan jo også gøre noget andet. Ja. Med den her lækker bløde kobberjakke. Og den er altså, jeg synes faktisk, hvis du også fortæller på, det er egentlig, ja... Nu siger du kopper og jakke, men den har faktisk... Det er en stretch. Ja, det er den nemlig, og det gør den altså bare vildt behagelig at få, så slet ikke? Jo, meget behagelig og virkelig flot bagpå med perlerne. Præcis, de har et virkelig, virkelig flot perlemønster her. Og kanten hernede, den er faktisk også lidt... lidt Og så kan man jo også bruge den lukket til et par bukser eller et eller andet. Lige Så den er meget almindelig. Og bukserne dernede, det er altså også et par virkelig, virkelig lækre, luftige bukser at have på. Meget, meget behageligt. De har det her meget lette stof, som der gør dem super gode om sommeren at have på. Virkelig lækre at have på. Ja. Og man kan egentlig også det her sæt, det kan man også, nu har du taget den ned i bukserne her om foran. Dem kan man faktisk også, hvis man gerne lige vil have dækket hofterne lidt mere, eller lidt mere, sådan der. Så kan vi lige ud over her. Så kan man nemlig sagtens det. Ja, så kan du lige vise den, hvordan den så ser ud. Lige nøjagtigt. Det er altså også virkelig, virkelig et fint sæt. Så kunne man vise det vældig, hvis det var, man ville det. Og vise taljen en lille smule mere, ja. Og det er bare et lækkert outfit. Det er, synes vi. Og dejligt at have på. Præcis. Ja. Det kan være Mie, hun er. Ja, nemlig. Ja. Jeg kommer lige med noget til dig igen. Tak. Mia, hun har været i vores Odeline tunika. Amen, og det er altså en af bestsellerne her altså, ude hos Ny. Det er jo min yndlingstunika, fordi den har bare et mega lækkert fit her. Og loose, og så har den lommer, og den kan bare så nemt styles op og ned til et mega festivt look, synes jeg jo. Det her er sådan med et par flats eller sandaler her til sommer. Den er bare så lækker luftig. Præcis. De er altså de er gode. Og så har den her V-udskæring her foran også. Ja, og det er måske også meget vigtigt at sige, at det her er jo et unikt print her hos Ny, der er vi jo virkelig gode til at lave unikke prints. Så igen, et smukt, unikt print. Lige nøjagtigt. Og faktisk lige nu, der starter den første konkurrence. Fedt. Og det er om denne her, lige præcis denne her Odeline tunika. Den har altså en værdi af 6,99, og den kan en af jer vinde. Måden som I deltager i konkurrencen på, det er, at I bare lige skriver vind nede i kommentarfeltet, og så trækker vi altså en vinder her i løbet af, jeg tror, at Henriette, hun sætter en timer. Det gør jeg. Ja, den gør hun klar til nu. Og så om et kvarter, der trækker vi en vinder. Så skynd jer at skrive vind nede i kommentarfeltet, så er I altså med i lodtrækningen om den her Odeline-tunika. Og det skal I være, den er for lækker. Yes. Der er nogen, der spørger, om det er de samme priser, vi kører med lige i aften, eller hvad der kommer ud. Ja, jeg ved ikke, om I kan høre det, men der er en, der har spurgt, om det er de samme priser, vi kører med. Og det er det. Simpelthen, der kommer nogle tilbud til sidst. Der kommer nogle gode, skarpe priser på nogle forskellige items.
Så det kan I jo glæde jer til. Men ellers så er det de samme priser, som vi kører. Til sidst er der lige nogle ekstra gode tilbud at se frem til. Ja. Ja. Fedt. Og jeg ved ikke om... Nej, Camilla hun er ikke lige helt klar endnu. Men hvis der er nogen, som der lige er kommet til, så kan jeg lige nævne igen, at vi kører altså fri fragt hele aftenen i dag. Så alt hvad I køber, der behøver I ikke at bekymre jer om der kommer nogen fragt eller noget. Det er simpelthen det er fri fragt. Vi begynder at pakke alle jeres ordre i morgen. Og så er der altså 1-2 dages levering på. Så skal I noget her i weekenden, så kan I altså sagtens nå at få det med på jeres ordre. Og så har vi jo en masse B2B-forhandlere derude, og inde på vores hjemmeside, hvor der kan I scrolle ned i bunden, lede efter, eller lige kigge efter vores B2B-handlere. Hvis I er fra Horsens af, så skriver I bare Horsens og søger på, hvem er det, der er forhandlere der. Det kan nogle gange være, det er rart lige at komme ud og prøve tøjet selv. Og så er det altså en rigtig, rigtig god mulighed for lige at få prøvet det derude. Og det er super nemt inde på vores hjemmeside, bare lige at søge det frem. Og du blev klar. Det gjorde jeg. Du kan bare komme ind. Der har vi lige... Der var også lidt ekstra. Ja. Mm. Camilla, hun er jo hoppet i vores super lækre orange sæt. Og jeg synes faktisk, at hvis du prøver at komme lidt tæt på, så kan de lige se, der er faktisk sådan en glimmerkant heroppe. Det synes jeg bare er en vildt fed detalje, ja. Som der går rundt om halsen. Om halsen, ja, det kan man se også her. Ja, og så er der en... Ja, du skal bare lige med her. Så er der lige en lille slis herom på ryggen også, som bare er virkelig, virkelig fin. Nu ved jeg ikke, om vi fik materialet helt. Det er jo faktisk sådan noget... Ja, prøv at gå helt tæt på, så kan de lige fornemme... Hvad skal man sige? Meget blød materiale? Ja, det er vel noget kobber, eller? Ja, og det er altså... Og den her, faktisk det her sæt, det kommer også i sort. Så har man lyst til det sorte, så skriver man faktisk bare det samme. Og inde på jeres messenger derinde, så vælger I bare, om I kunne tænke jer det i sort, eller i den her meget fine orange sæt. Ja. Ja. Og du har også nederdel. Ja, som bliver kaldt lidt. Det måske. Ja. Og du har en nederdel på, der også bare er... Totalt nem. Og ja. Kan jo også styles med noget andet. Ja, præcis. Ja. Og der har vi jo også taget noget med. Ja. Mm. Nogle næste. Denne her... ja, det er jo det her tie-dye igen. Mønster, som er på den her t-shirt. Den kan man faktisk både have nede i bukserne, nederdelen. Udenover, men man kan faktisk også godt bare lige putte det henover i siden herover. Jeg ved ikke lige. Men man får et fint udtryk der. Lige for at dresse det lidt ned til hverdag også. Lige præcis. Og det kan være V-udskæringen her. Ja, lige nøjagtigt. Sådan noget t-shirt materiale. Og det her, det er jo det her, som jeg kalder babyblærerne. Ja, det er sådan lidt bækkenbølge. Bækkenbølge, ja. Kan man måske også kalde det. Ja. Og den kan man binde der foran. Ja. Yes. Og man vil også godt bare kunne have den åben, som en trøje henover. Have en af måske de her basic toppe, jeg viste tidligere indenunder også. Ja. Det vil man også kunne. Og den er altså også lækker til et par shorts i sommeren. Ja, lige nøjagtigt. Og faktisk ligesom sættet før, der kan man også tage den her trøje ud over, så får man et lidt mere kjole-look. Ja. Og den går egentlig også, hvis du faktisk prøver at gøre, så kan vi lige vise, bare lige sådan hiver den der. Ja. Fordi at den er altså også rigtig fin til et par cowboybukser. Den går fint langt ned herom bagved, hvis du bare lige vender dig om. Så kan man se, at den går faktisk her nedover, så et par stramme jeans. Det kan man altså også sagtens style den her med, og det kommer altså også i sort. Så det kan man også vælge. Ja. Mm. Virkelig lækkert. Skal jeg snuppe dem her med ud? Ja, du kan få den der også. Mm. Og så tror jeg, at Mie, hun også lige straks er klar. Hun kommer gående nu i det næste sæt. Det er jo et af mine yndlingssæt, det her. Ja, fuld af farver. Fuld af farver, ja. Jamen, hvad har vi her? Jeg har jo taget den her mega smukke rosa kjole på, som I kan se har print, når vi kommer lidt tættere på her. Jeg har lige gjort den lidt mere frisk og twistet lidt med den her top indenunder. Jeg synes farverne de går igen her og mixer super flot ind til kjolen. Så har jeg stramt den lidt ind, for vi har snore her i siden her.
for ligesom at give lidt talje. Men er man til det, så kan man jo også sagtens stramme dem her ud, og så lave den lidt mere loose i det. Du har været godt bundet her. Lave den som en lidt mere loose kjole her. Og så har jeg jo taget to overdele med her, fordi hvis vi skal til noget bryllupper eller konfirmationer eller hvad, så har jeg taget samme blazer med som dig. Simpelthen. Vi kører samme blazer. Vi ser, man kan bruge den her til mange forskellige ting her. Jeg har lige taget nummer større i den her blazer, for jeg kan godt lide, når de er loose i det, så det har et meget cool loose outfit. Du har 2 to size, du har den største, du vil tage. Jeg har været i en small. Ja, så det vil... Det giver lige to forskellige look-up, men enten til lidt oversize eller til lidt, der bare lige passer i størrelsen. Den er ikke for somsyet, men ja, I kan jo se forskellen her, om den er oversize eller true to fit. Ja, ja, lige præcis. Så mega cool, festligt look, synes jeg. Jeg synes faktisk også, det er værd at sige, det er ikke hør det her, men det har nærmest sådan et hørmateriale. Ja. Det føles ligesom hør at have på. Jeg kan faktisk lige prøve lige at gå lidt tæt på, så jeg ved ikke, om I kan fornemme det lidt bedre her. Det som sagt, det er ikke høre, men det føles ja, altså det virkelig faktisk som en høreblæser. Og jeg har igen spørget her, hvad det er, så det er bomuld og viskose, vi lavede. Det er bomuld og viskose, som det er lavet af. Der var en, der havde spurgt, hvad materiale det så var. Bomuld og viskose. Og så skal jeg altså lige se, fordi jeg har jo taget min øvningsbomber med igen, som jeg havde på, da vi startede. Fordi, hvis vi lige skal køre den her kjole lidt ned til hverdag, så et par lækre sandaler eller et par sneakers, og så den her lækre bomberjacket over, altså. Jeg synes simpelthen, det er cool. Så fedt, at der er så mange forskellige materialer i den her jakke, som det er måske svært lige at se her igennem kameraet, men der er faktisk forskellige, og det synes jeg bare er, det er jo lige i nys DNA. Ja, det er det altså. At den er bare, den er virkelig god, den der. Ja, og så tror jeg, at Camilla, hun er lige på trapperne også med næste. Med næste, ja. Kommer trist ned. Ej, du har også mange ting med. Der er mange ting med. Det er lige med at få det hele. Ja. Så har vi lige tasken her. Den hænger igen der. Så. Camilla, hun har hoppet i den her virkelig fine leopardkjole. Det er leopardkjole. Nemlig. Ja. Og det er sådan en bindebåndskjole. Men den har faktisk lidt et sjovt bindebånd her, fordi at, nu åbner jeg lige op, men der sker jo ikke noget. Det er jo det, der er så fedt ved denne her, det er, at man skal altså ikke være bange for, at der er en bind, der lige kommer og læser op. Lige nøjagtigt. Og man behøver heller ikke binde den så stramt, man kan jo binde den. Lige nøjagtigt. Fuldstændig som man vil, så den sidder lidt mere løst. Alt efter, hvor meget talje man lige vil vise, eller så kan man gøre sådan. Og den kommer. Men igen det samme som sidst med. Med glimmerkanten hop, ja, det er faktisk lige værd at nævne, synes jeg også, jeg synes, det er så fint med den der glimmerkant, der er oppe i ræmmen deroppe. Mm. Og den her kjole, den kommer faktisk også i samme farve som denne her. Og når I skriver, hvad er den så? Shop H2, så vælger jeg altså bare, hvilken farve I kunne tænke jer, og den kommer også i denne her super fine. Er det gullig farve? Ja, det er lidt gullig. Jeg er lidt farveblind, så det kan nogle gange være lidt svært. Yes, men lige præcis. Men også et super flot sæt. Meget. Som også kan bruges hver for sig. Det kan man nemlig. Ja. Også fordi den går ned heromme bagpå igen. Igen, ja. Så det er altså ikke noget problem. Og den kan man altså også både style som, at man har nederdelen udenover trøjen, så man får det her mere top-nederdelen look. Men man kan også sagtens sætte trøjen ud over nederdelen, og så... Så bliver det nærmest en kjole igen. Ja. Det er godt vist det der. Og nederdelen, den har faktisk samme glimmerkant heroppe. Præcis, som kjolen der. Og det her sæt, top og nederdel, er i samme farve som kjolen, som Camilla har på. Ja. Og den her jakke, vi så før, er også rigtig god til det her. Lige nøjagtigt. Den er bare... Den er meget anvendelig, som I kan se. Lidt mere. Man kan selvfølgelig også... Altså den kjole her kan man sagtens style også med blæseren. Det giver et lidt mere fint look, hvor denne her er lidt mere over i. Ja. Det er rå look. Det er rå look, ja. Det kan faktisk være... Skal vi prøve at vise det her lidt tættere på egentlig? Perlemønstret heromme. Virkelig flot. Det er... Ja.
Og så går den lige lidt her ned foran skulderen også. Og så må man jo glemme sine tasker som tilbehør. Lige nøjagtigt. Og den har du også med der. Den har jeg også med her, ja. Den, og den kan ja, også bruges henover med med hånden der. Ja. Der er en, spørger til den sorte bomberjakke før, om der er lommer i den. Kan vi se det? Ja. Er der lommer i den? Nej, der er ikke lommer i den sorte bomberjakke. Det er der ikke. Skal du lige gemme? Nu må jeg få lov til at tage den her med. Jeg gemmer den her med. Og den nej, det var altså også meget, du skulle. Det var mange ting. Så lige så. Så jeg er klar. Miuen er klar. Og jeg har taget bomberen på igen her. Mm. Der er ingen lommer i. Men altså, så tager man bare en fede taske. Ja. Yeah. Jeg har jo den her fantastiske levekjole på. Forestil jer det lige med et par flandaler. Et par sandaler eller sneakers her til sommer. Altså, totalt cool her. Vi har V-hals og et mega lækkert mix af zebra og leve her. Og den har lige de her stramme ind ærmer her, så vi kan trække den lidt hen af, hvor vi egentlig gerne vil have den til at sidde her. Så tænker jeg, skal vi ikke lige prøve at pifte den op til fest? Jo, men jeg synes faktisk også, inden du lige gør det, så vil jeg gerne afbryde, fordi ja, den her kjole er simpelthen en af dem, som vi har minus 25% på. Så når det er, at I har lagt jeres varer på, I går ind og betaler, så er der en lille rabatfelt, og der skriver I live 25. Og så vil rabatten på de 25% altså automatisk blive trukket fra på blandt andet den her kjole, som Mie hun står i her. Så det kan man lige tænke over også. Ja. Jeg skal lige låne det her. Du har gemt herovre. Ja, det var den der, ja. Fordi at hvis jeg nu skulle til en konfirmation, og der er jo sæson for nu, eller bryllup, eller hvad kan vi ellers finde på? Havefest. Ja. Alt mellem barnedåb er der jo også. Studentergilder. Studentergilder, de kommer også hjem lidt. Så vil jeg faktisk trække et lille mavebælte på her. Skal jeg den? Jeg tror, jeg fik den. Og så lige puff den her lidt ud. Så vil jeg tage det her mavebælte på for ligesom at give lidt talje. Og så kommer kjolen også op her og har det lidt korte stykke her. Mavetasken, eller mavebæltet her, bæltetasken, den har altså, kan I fornemme det, god plads her i. Der kan være en mobil, nøgler, pung, læbemad, læbestift osv. Så jeg synes jo det her cool sommeroutfit, hvis jeg selv skal sige det. Ja. Mm. Og det har faktisk jamen lidt shine, altså det er ikke fordi det skinner, men det har faktisk lidt shine i sig, hvis man kan se det. Ja. Det synes jeg altså også bare er en fin detalje på den der kjole der. Helt vildt. Mm. Mm. Super ja. Godt sæt. Og du havde bomberjakken her, men det ved jeg ikke om du vi lægger den lige stille her over. Så den der. Og vi kører jo lige nu en konkurrence, som er i gang, og den har vi jo sat til et kvarter, men I kan stadigvæk nå at være med, for det kvarter er ikke gået endnu. Og det er om, det er jo, ja, jeg har den lige her. Den er her, men i et fint print, den hænger lige ude bagved. Men hvis I skriver vind nede i kommentarfeltet, så er I altså med i lodtrækning om en Odeline tunika. Mia, hun kom så fint med den her. Det er denne her kjole, eller tunika. Odeline tunikaen, den har en værdi af 699. Og hvis I skriver vind ned i kommentarfeltet, så kan I altså, vinde denne her. Ja, der er en, der spørger, hvor tænker jeg til at se dig uden blæsejakke? Ja, ved du hvad så? Den hopper jeg ud af nu. Whoops. Nu har jeg altså lige BH-stropper heroppe. Dem ville jeg. Nu havde jeg lige taget blæseren på selvfølgelig, der, så kunne man ikke se dem. Men dem ville jeg måske lige trække ned eller et eller andet. Og hvis det er, at man er mere til at have en top indenunder, så som sagt, så har vi jo de her basics, som man kan tage ind under. Og det er Shop S1, hvis man kunne tænke sig de her basics toppe. De er rigtig gode. Kan vi da så klar? Med en hel masse igen. En hel masse du igen. Har trukket... Jeg har trukket de mig. Så har jeg ringet ordet nu. Så holder vi lige pause. Vi holder pause. Ja. Det var simpelthen allerede det kvarter. Nu håber jeg, at de sidste lige nåede at komme med. Jeg nåede jo lige at introducere den igen. Men det kan være, at Henriette kan finde vinderen til Odeline-tunikanen. Hun kigger derhenne. Ja. Der skete noget der. Susanne Junge.
Susanne Junge, du skulle gerne, der kom konfetti og alt muligt, så det blev jeg helt overrasket over. Men Susanne Junge, du skulle meget gerne modtage en besked om, at du har vundet denne her tunika. Så tillykke med det. Og jamen, jeg ved ikke, skal vi bare sætte gang i den næste konkurrence? Tænker du så? Ja. Ja. Hun siger go for det om bag skærmen. Det er jo lige med at få det hele med. Og nu er det så denne her tunika, som man kan vinde. Og den kan man altså vinde ved at skrive sommer ned i kommentarfeltet. Og den har en værdi af 5,99. Så, og den er altså også virkelig lækker. Ja, den er sort, så det kan godt være lidt svært, men den har altså også, det er præcis den samme ved udskæringen, og virkelig bare nemt både at style op og style ned. Men det er simpelthen næste konkurrence, så skriv sommer nede i kommentarfeltet, hvis I vil være med i konkurrencen om den. Vi hænger den der hen igen. Godt! Okay, så er vi, vi tilbage til dig. Kan du lige nævne, hvordan man køber igen? Ja. Man ikke skal have mellemrum mellem bogstaverne og tallene. Okay. Vi er... Ja, igen, jeg ved ikke, om vi kan høre det rigtigt. Dagen, der spørger lige igen, hvordan man lige nøjagtigt køber. Og man skal altså ikke have mellemrum imellem tallene. Så nu har hun lige sat noget op, der kommer lige lidt tæt på. Der står der shop E2. Så når I skriver det nede i kommentarfeltet, så skal I altså skrive shop mellemrum E2. Og ikke have mellemrum imellem E2. Så det håber jeg, det er... var forståeligt. Eller så skriv igen. Så skriv igen, så finder vi ud af det. Godt. God. Nu skal jeg ikke afbryde dig. Nej, det er fint. Jeg kan sagtens vente. Du har været i denne her. Det er jo faktisk den samme, bare i bluse. Ja. Den samme som de her Odeline og denne her, som der er konkurrence om. Bare som bluse, ja. Ja. Og den har jo det der lækre materiale igen. Den er også virkelig lækker blød og... Ja. Og meget klædelig med V-hals. Præcis. Og ned i bukser, enten de her bukser, eller nogle af de andre bukser. Mm-hmm. Som også har, for eksempel den her, den minder meget om, at lynlåsen sidder på et andet sted. Det er faktisk vores, det her, det er dem, der hedder Carmen Cargo bukser, de sorte her. Hvor at lommen er her i siden, og det her, det er vores baggy bukser. Og det er simpelthen faktisk fordi, at lynlåsen her, nu den smører ned, så der sidder den lidt mere tæt på benet, men man kan faktisk også godt smøre den op, og så får den det her lidt mere baggy look. Så der er faktisk lidt forskellige. Der er lidt forskellige. Ja. Og det her, det er jo så samme buks, bare i en anden farve. Mm-hmm. Og igen, I skriver bare det samme, og så skal I vælge farven inde på jeres messenger. Så ja. Ja, men jeg vil først lige vise lidt. Ja, ja, ja. De er, der er flere farver. Der er flere farver også. Skal vi tage en farve gang? Ja. Jeg tænker lyserød. Ja. Lyserød her, og det er også vores... Jeps. Og faktisk, nu vil jeg lige vise jer, det er altså virkelig, virkelig et par bukser, de her. Hvis jeg lige prøver at vise jer, hvor de er meget, meget, meget elastiske, hvilket... Jamen, du kan jo næsten mærke det, hvor lækre de er at have på de her. Man kan ikke mærke, at man har dem på nærmest. Nej, det føles næsten bare som leggings eller sådan en jogging. De er meget lækre. Og en anden virkelig god detalje med det her, det er, de har faktisk sådan et krøllet udseende. Så på den måde så er det virkelig, virkelig nemt at have med i tasken på ferie eller et eller andet, fordi de holder altså bare det look, som de skal have. Mm-hmm. Der er en her, der spørger, hvilken materiale det er. Det er viskose og elastan. Ja, der er en, der spørger, hvilket materiale bukserne er i, og det er viskose og elastan. Elastan, lige præcis. Viskose og elastan. Og de kommer som sagt i de her både Carmen cargo-bukser og Carmen baggy-bukser. Fire farver. Jeg går lige lidt hurtigt her. Vi skal lige fortælle om, at de forskellige koder, dem kan vi også se til sidst. Mm. Okay. Ja. Til allersidst, når vi er færdige med liven, så kommer alle de her grafiske til og så stå. Så var der noget i misset, så kan I altså også nå at få handlet det ind på det tidspunkt. Men var det noget bestemt, Henriette, eller var det en bestemt stil? Nej, nu er jeg spørger, om vi får lov at se de baggy-bukser på, de baggy karmbukser. Det kan vi, det kan jeg gå ud og skifte. Ja. Det tænker jeg. Så kan du vise de her trøjer imens. Ja. Nu ved jeg ikke, hvad størrelse er. Jeg tror, det er nummer 1. Godt.
Vi hopper videre til bluserne her. Også i en masse lækre farver. Vi har den helt neutrale sorte. Super fin også. Så har vi den her mod farve. Og som sagt, det er helt den samme, bare forskellige farver. Det er så de ens farver, de her. Og så har vi den i den super fine pink. Altså jeg synes simpelthen, den her den er helt genial til sommer. Der bliver man lige sommeret op, hvis det er en ting. Men det er et super lækkert materiale. Jeg kan lige prøve at gå lidt tættere på faktisk. Hvor vi kan se, det skinner faktisk lidt og er meget, meget luftigt og let at have på. Så den er virkelig, virkelig god og behagelig at have på til sommer. Fik vi vist de her? Nu kommer hun jo ind med baggy bukserne. Ja, fik du vist den her, hun skulle på? Ja, hun er lige i gang med. Hun er hoppet i dem nu her. Ja, jeg er hoppet i dem, ja. Super. Og det er de sorte, du har taget på? Det er de sorte, ja. Ja. Man vil måske vælge et nummer større, hvis man skal have lidt mere. Ja, hvis man vil have lidt mere, så kan man sagtens gøre det, ja. Og så er det, man kan... Jeg vil egentlig bare lyne dem lidt ned til lige lidt ned her, ja. Og så har en anderledes pasform her, end dem, jeg havde på før. Ja. De har så de har det her. Du går lidt tættere på. Lidt bag. Ja, det vil jeg. Ja. Og så har de heroppe i tallen her, kan man se, hvordan at man kan snøre dem med det her bindebånd. Ja. Mm. Men det har egentlig også elastikkanten, som det, gør det. Det er ikke sådan, at den er afhængig af, at den er snøret. Nej, det er bare en bøndfin detalje, ja, lige nøjagtigt. Men det gør altså, med den kan gøre dem altså bare ekstra behagelig at have på, fordi den ikke har hverken knapper eller... Nej. Den har bare den der virkelig en lækker bukser at have på. Kan du lige nærme koderne på de bukserne? Altså hvad man skal skrive? Det er to fra sorte bukser. Baggy og almindelig sorte. Ja, den hedder 75-87. Jeg tror, det står heroppe. Ja, Carmen, baggy bukser. Det er dem, som Camilla har på nu. Det er shop. Er det J? Ja. Nu bliver jeg også i tvivl. Shop J3. Det er dem, som Camilla har på. Shop J3. Og så er der... Skal vi finde den anden? Ja. Den har vi her. Så er der Carmen. Cargo-bukserne, det er shop J2. Super. Ja. Ja. Og så skal man vælge farve. Og så vælger man nemlig farve, ja, ind på sin messengerbesked. Jeg tror, at du skal lige se de bluse der igen. Ja. Det er en farvede her. Ja, og den mønstrede der. Og den mønstrede, ja. Ja, ved du hvad det kan det være? Vi lige skal snakke om den. Den har altså virkelig nogle fine detaljer her. Blomsterdetaljer. Ja. Og I må gerne sige materialet også. Det vil mange gerne vide, hvad materialet er. Ja. Det kan jeg da lige tjekke her, tænker jeg. Det er viskose. Viskose, ja. Det er viskose. 100% viskose. Der var Henriette hurtigt spændende. Har nogle flotte farver. Blandt andet også til et par korvebukser. Ja, det kan man sagtens. Det kan man egentlig også med de her. Med de andre, ja. Og det er altså bare fedt og så style, både bukserne her og trøjerne. Men hvis vi lige viser den her igen, så har vi denne her i mod farve. Og ja, du kan egentlig bare tage imod der. Vi har den i den helt almindelige sorte, neutral sort. Og i den pinke. Ligneragtig. Og det er altså shop J. 9 kan jeg se for den pinke, så det er et J, der står op i grafikken deroppe. Nej, så J8 for den pinke. Nå, ja, det er svært. Det beklager jeg. Det er svært at se her. Der er en masse lys. Shop J8 for den pinke, ja. Super. Var der mere? Var der flere til den, Henriette? Nej, det var ikke det. Ellers så kommer vi igen. Ja, så kommer vi igen. Det er ikke noget problem. Og nu har Mie også haft tid til at få hendes på. Jeg kommer lige med lidt forskelligt. Ja, skal jeg vælge noget? Jeg vil lige se, at der var en, der spurgte på den her i kommentarfeltet, om der var stretchy. Og det er ikke. Det er 100% viskose, men den falder simpelthen så flot. Yes, flot. Og så til det, jeg har på her. Mm. Jeg har taget endnu et yndlingssæt på. Det er nemlig den her mega coole nederdel med de her patches på her. Og den har et lille hul her, en lille hulletalje her i siden, men mega fin til fester. I har en slis foran her. Og ja,
Nederdelen, det er en lidt tæt side en her, og blusen er en lidt loose, som du også sagtens kan trække ud over, så den hænger her. Mega cool setup. Hvis man lige vil dress nederdelen lidt ned, så smid en sort basistop på, og et par flats, og så er du altså klar til at gå på caféen og hygge. Jeg synes altså, de der patches der, de er så fine. Der er jo både, hvad er det egentlig, det er? Fugle og nogle... Sommerfugle og... Sådan nogle, hvad hedder de der guld... hvad hedder de? De der... Ja, det kan jeg allerede. Guldsmede. Guld, er det? Ja, det tror jeg også, det er. Ja. De, mega cool. Ja, plus på, der er det, det kan være, det er på. Der er det altså, der er de ikke, så de her patches her, de sidder foran. Bagpå, der er den, der er taget. Ja. Blusen her kan også sagtens bruges til et par jeans i sort, et par jeans i den orange her, eller et par jeans i den guld for at style den lidt ned og bruge den til hverdag, hvis man ikke er til sæt. Men igen, skal vi bytte? Vi bytter. Vil du have den her også? Ja, den tager jeg. Hvis det er lidt køligt udenfor, så smider jeg en bomberjacket over for at bryde sæt looket her. Det er altså også vildt cool. Og igen, min yndlings bomberjacket. Den går til så meget. Den går virkelig til alt. Som vi også kan se her i aften. Så den er virkelig, virkelig god at kunne tage hen over. Ja. Og faktisk, når nu havde Mie så en nederdel på, men for eksempel til kjoler, der har vi altså også de her, nu tager jeg dem hen fra stativet af, nogle leggings, som man sagtens kan tage på, og det er i det samme lækre mikrofiber. Og igen, altså helt, helt stretchy herover. Og de kommer også i forskellige længder. Det kan man se hernede. Den første her, den går dertil. Og så har vi en, der er lidt længere. Og kunne man godt tænke sig de her? Det her, det er den korte. Den går lige ned til midt på skinnebenet. Lige over knæet. Og ja, så har vi den længere her. Den går til, nu skal jeg se. Hele, eller ned til anklen, går den til. Kunne man tænke sig de her lange, så kan man altså skrive shop S5, og så og de er altså rigtig gode indtil ind under diverse kjoler, som vi har. Og så kommer Camilla ind. Ja. Med, ja, jeg kommer lige med lidt igen. Det er nok vores mest shiny. Ja, det er det mest shiny set, ja. Som vi har her. Ja. Det er en rigtig fin top, der har noget ja. Det er jo ikke noget, det er jo sådan en krydsagtig henover der, som altså giver en virkelig, virkelig giver en fin design, effekt, ikke? Ja. Nemlig. Ja. Og så er der altså regulerbare stropper her om bagpå. Så ja, det kan du. Det er bare helt almindelige regulerbare stropper. Så man kan altså selv bestemme hvor langt ned man kunne tænke sig og ja, hvordan det lige passer bedst på en. Ja. Og så de her bukser, de ser ud som om de er meget tykke, de er meget tynde og virkelig lækre at have på. Det er faktisk et rigtig, rigtig tyndt materiale, ja. Som faktisk, altså de er, jeg synes de er så fede med det der metallic look. Vi har set rigtig mange kvinder allerede i dem ude i bybilledet allerede, ja. Og så har den det her fine, eller ja, bånd foran igen. Men der er jo elastikkant på, så det er simpelthen bare for en ekstra fed detalje. At så vi også har noget, måske hvis man tager noget sort over. For eksempel den her. Lige nøjagtigt. Hvis vi inden tager den på, så kan vi faktisk lige... Jeg synes hele tiden, jeg sådan stopper dig, men det er sådan... Det må du gerne. Man kan faktisk... Her, der står der... der er så mange fine detaljer i denne her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Der står Dancing Into the Sunset, blandt andet på denne her trøje. Der er noget prikmønster her, og noget... stribet-agtigt. Der er altså virkelig mange fine detaljer i denne her trøje her. Ja. Så må du gerne hoppe i den, tror jeg. Så kan man også bedre se det, måske. Ja, det kan faktisk godt være, ja. Der er sådan lige... Når man har noget lyst under, så kan man i hvert fald se... Se alle detaljerne. Lige nøjagtigt. Som også står på ryggen af den. Ja. Og den, jeg synes egentlig... Den er også mega sød uden... Helt bestemt. Bare en BH under, måske. Det kan man sagtens, eller en af vores basic toppe. Ja. Så bliver det lidt mere afdæmpet, i stedet for den der shiny top indenunder, som er lidt mere outfit, hvor at, den bliver måske lidt mere afdæmpet dagligdag, hverdagsagtigt, og kunne tage på til den der. Og det samme med den der, den er altså også rigtig, rigtig fin. Den havde I lige set før, men den kunne også godt styles med den her. Nemlig buks. Med de fine patches på, og ja, med et par sneakers eller et par flats, så er det altså nogle gode dagligdags
Så bliver det lige pludselig et dagligt at sætte med nogle sneakers til. Ja, men stadigvæk med det der lidt, ja, de fede bukser der, der giver lidt kamp til, til en. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Så det er altså super fedt også. Det er det. Og så vil jeg lige minde jer om, at blandt andet på den kjole, som Mia havde inden før med leopard, der var printet på, der er der altså 25% rabat. Så når I går ind på jeres indkøbskurv bagefter, og I skriver live 25, så trækker den altså helt automatisk de her 25% rabat fra. Og det var den kjole, som Mie, hun blandt andet havde med inde lige før, som der var et spørgsmål på. Ja, jeg vil sige, at koden det er shop i1. Ja, er det på bukserne? Nej, det er på den kjole, du snakker. Ah, den kjole, jeg snakker om lige nu her, det er shop i1, og der er altså 25% rabat lige nu. Der kommer flere skarpe tilbud senere også, så det er bare lige første kjole, der er den her tilbud på. Ja. Så er det klar. Og vi kører jo faktisk, ja nu kommer du bare ind her Mie, vi kører en konkurrence lige nu om denne her sorte tunika. Og hvis det er, man skriver vind nede i kommentarfeltet, så trækker vi altså en vinder her inden længe. Så hvis man vil nå at være med i konkurrencen om den her tunika, den har en værdi af 5,99, så skriv vind nede i kommentarfeltet, så er I med om lodtrækningen om den. Godt. Jeg har taget lidt skønne sommerfarver på her. Jeg har nemlig taget den her mega smukke lange kjole på i det her unikke print, som vi også har i de her andre nuancer her. Vildt, vildt flot her. Vil du holde op? Det kan jeg lige fortælle lidt mere om den. Mm. Vi har en V-hals på den her, og vi har korte ærmer, men alligevel ærmer, der lige går hen og dækker et stykke af armen her. Så har vi slitter i siderne her, så der er bevægelighed i benene. Jeg har sejlet med den her klot, som I har set før, og jeg synes simpelthen, det er et så fint look her til sommerens fester. Jeg tror, vi har et spørgsmål måske. Nej, det er jo fordi, hun fisk skriver, man skal sige vind. Man skal skrive vind for at være med på os, man skal skrive sommer. Ej, for pokker da. Det var forrige konkurrence. Man skal skrive sommer ned i kommentarfeltet. Og så kan man altså vinde denne her. Det er mig, der står og røvler. Det er sommer, man skriver i kommentarfeltet. I kan sagtens stadigvæk nå at være med. Så sommer, og så er I med i konkurrencen. Skal vi lige sige, at der er lommer i den her også. Og mega lækkert materiale. Og så skal vi også lige sige, at alle de her skønne styles, som vi viser, de er altså også ude ved alle vores skønne butikker, som ligger placeret rundt om i Danmark. Skal I finde butikken nær jer, så hop ind på webshoppen, bladre nederst på siden og skriv, hvilken by I kommer fra, og så kommer der altså en butik op, som er i nærheden af jer. Og igen, de har alle de smukke styles, hvis I har lyst til at prøve dem her. Lige nøjagtigt. Jamen ja, den skriger bare af sommer, den der. Sommer, sol og varme. Lige nøjagtigt, ja. Og den kommer også i den der. Tak. Har du vist den? Hvis den nåede du at vise i starten. Og det kommer jeg udenåd. Du kommer udenåd. Og først og fremmest, det her det er faktisk også et af de sæt, hvor der er 25% rabat. Så når I går ind på indkøbskoden i slutningen, så skriver I live 25 inde i rabatkoden inde på indkøbskoden. Og så er der altså også 25% på det her sæt, som Camilla hun er på lige nu. Og det er jo faktisk et lidt specielt sæt. Ja. Vi har både noget deep dye herover til højre. Det er faktisk det, vi ser herover. Og herover der har vi noget batik, hedder det. Så det er altså forskellige teknikker. Vi havde tie dye på min kjole. Så det er altså tre forskellige teknikker, vi kører her. Det synes jeg bare lige var værd lige at tage med. Og så er det også værd at fortælle om den her. Den kan man også sætte op. Den har den her brede smuk. Smuk kant hernede, og nu bliver det lidt, men den kan man faktisk trække op herop, og så er det altså en rigtig, rigtig fin kjole også. Sommerkjole, ja. Så den har lidt forskellige funktioner. Jeg har lige noget andet, jeg også lige ville vise. Du har noget andet? Ja. Der var alligevel noget, der skulle med herinde. Jeg har lige vise, ja. Og det her sæt, det er altså med 25% rabat, så hvis I skriver live 25 inde på indkøbskoden i rabatkodefeltet, så trækker den altså rabatten ikke selv. Og det var den der, du ville vise med, ja? Ja, hvis man ikke er til de bare arme, så kan man jo vælge at tage en skjorte. Så kan man sagtens gøre og det. Og man kan jo også bruge det hele samlet. Det kan man. Det kan være, du vil prøve at tage den på. Det kunne jeg godt. Ja, så kan de da lige se i hvert fald, hvordan det sæt ser ud. Sådan der. Og der kan den man altså også finde ærmer.
det er den. Ja. Og man kan sagtens tage et af de her basic styles indenunder også, hvis det er, at man måske hellere vil have lange ærmer og nederdel. Ja. Så kan man tage et af de her basics indenunder. Og, så det er rigtigt. Og det er også virkelig lækkert blød at have på. Ja, er der et spørgsmål? Og så folk gerne vil vide, hvad materialer, så vil du godt prøve at se dig, men du tager toppen op. Altså viskose, det her. Mm-hmm. Ja, og toppen. Viskose, ja. Og toppen op af trøjen. Ja. Eller op af kjolen. Ja, ja. Og den er lige... Det giver faktisk igen det her lidt mere det giver noget andet. Look. Og man får lige dækket ned over. Den får jeg. Ned over der. Og den siger, så har man heller ikke elastikket. Ja, så er det en, der spørger, om man ser som kjole. Det om den må se som kjole? Ja. Det må den gerne, så går jeg lige ud. Lige nøjagtigt. Om den er altså også rigtig fin som kjole. Den kommer lige lidt op midt på skinnebenet og sidde. Men rigtig, rigtig smart, at man både kan bruge de her items her som kjole og som nederdel. Det giver ligesom to muligheder til outfittet. Og som sagt, 25% rabat lige nu på de her forskellige styles, hvis man skriver live 25. Og vi kører den her konkurrence også, hvor I kan skrive sommer nede i kommentarfeltet. Og så kan I altså vinde denne her tunika. Og jeg tror snart, at vi har en vinder, så I skal nok skynde jer at få skrevet sommer nede i kommentarfeltet. Den ser så sådan her ud. Så bliver den jo straks noget mere festlig. Ja. Ja. Og hvad størrelse er du nu med en bruger? Det er en small. Ja. Ja. Og det er faktisk small, som det er small, som jeg har på hele vejen igennem. Ja. Og den sidder fint til her indover også. Man føler ikke sådan, at man taber den eller noget. Nej. Den er bare... Så den er fin. Yes. Ja. Lige nøjagtigt. Og man kan have en strupløs BH under. Ja. Så. Og hvor høj er det, du er? 1,75. 1,75. Ja. Det kan være... Og der kan du se, det går jo så lige midt på skinnebenet. Den er altså, det er altså smart med de der har flere funktioner. Den er i hvert fald meget almindelig. Ja, og det kan man egentlig også. Nu har du høje hæle på i dag. Men altså som med et par flats eller noget. Badesandaler. Så kan også være fint. Ja, kan den også noget. Den har mange forskellige gode funktioner, den kjole nederdel. Ja. Lige nøjagtigt. Godt. Ja. Og Mie, hun er klar til næste. Er der... Uret ringer. Så det var jo konkurrencen om den sorte tunika. Den er sluttet nu. Så trækker vi en vinder. Og jeg tror, at hun er klar med en vinder derovre. Hold da op. Ja, den skal finde en nu. Hvad har vi her? Karoline... Hvis du går lidt ud... Nå. Karoline Hoxop, tror jeg måske, der stod. Den gik lige. Hoxer Hekskær, ja. Hvad siger du? Hoxer Hekskær. Karoline Hoxer Hekskær. Du har altså vundet denne tunika. Du skulle rigtig gerne få en besked i din messenger om, at du har vundet, og så finder vi lige ud af det bagefter. Tillykke med det. Og du er også kommet ind i en af dem, der er 25% rabat på. Lige nøjagtigt. Ja, jeg har jo taget det her mega coole sæt i snake på her, hvor jeg har en skjorte her, som har et lille ærme her, som igen ikke er helt kort, men som går lige ind og dækker det, man egentlig gerne vil have dækket. Så har jeg stylet det med de her coole snake bukser, så det bliver et totalt sæt i sæt her. Vi har knapper hele vejen ned her. Og lommer. Er der også. Og lidt hvide bukser. Man kan jo også bare tage skjorten ud, hvis man er lidt mere til det, så bare lad den hænge ude her. Jeg har en medium på i overdel, og en large i bunden her. Så har jeg taget den her mega fede skjorte med ind. I skal lige prøve at se den på her. Fordi hvis I som mig elsker sæt i sæt, så vil I dø for det her. Det er simpelthen så cool med den her smarte skjorte over her. Jeg har egentlig bare lavet den stå åben her. Så man får sådan et sæt i sæt med det her snake look. Man kan også sagtens lukke den her, så man får en kjole med et par flade sandaler, og så får I altså et helt andet look. Og hvor høj er det, du er? Jeg er 1,67. Ja. Og jeg har høje hæle på i dag, så jeg bliver lige lidt højere. Det kommer til at Men prøv lige at se det her print.
Og igen, unik print, som er noget af det, vi her hos Ny er vildt, vildt gode til. Og det er rayon og viskose. Det er nemlig rayon og viskose, som de her styles er lavet af. Jeg kan også lige sige, at der var en kommentar derinde, der var en, der spurgte på en hvid vest her. Den er allerede ude ved vores forhandlere, så du kan bare finde den derude. Lige nøjagtigt. Og det her, altså det, der er så smart ved vores sæt, det er jo, at man både kan bruge det som sæt, men har man nu sættet, og man hellere bare vil bruge bukserne, så kan man altså også sagtens det. Og igen på det der vores basics ind under en top, en t-shirt, matche med noget af det andet. Det er der altså fri mulighed for. Så man kan både bruge de her som sæt, eller som enkeltstående produkter. Nemlig. Ja, lige nøjagtigt. Og igen, der var 25% på alt det Mie, hun havde på der. Det er bare live 25 ind i rabatkoden, når I kommer ind på indkøbskurven, og så trækker den selv rabatten. Så og har vi et sæt her også. Lige rigtigt. Ja. Og det er der også 25% rabat på. Så vi kører rabat på sættene i dag. Det er altså et lækkert, luftigt outfit, den der. Og den har jo så faktisk lidt forskel fra nogle af de andre. Også den her regulære bare stropper. Så der kan man selv vælge lige, hvor dyb man vil have den nede, alt efter hvad der passer bedst til ens krop. Og den har faktisk også det her deep dive, som man både... Nu har Camilla lige sat den ned i buksen her, men den er egentlig også... Ja, du kan bare lige... Sådan der. Og så er det her nede på benene. Og det er blå, der er her, og det ser rigtig godt ud. Ja, og faktisk en lille design-historie bag, så har tankerne faktisk været, at der er det her lidt isbjerg-look. Og jo længere ned man ligesom kommer i vandet, så bliver det mørkere og mørkere. Så det er lige lidt af tankerne bag faktisk det her outfit, og hvorfor det er kommet til at se ud som det her. Som det ser ud nu. Og det har altså også bare det her virkelig lette, luftige materiale, som gør det super lækkert om sommeren at have på. Fordi det er så luftigt. Og der er lommer i. Der er lommer i det. I bukserne der. Mm. Og den kan man også sagtens style med en basic top, hvis man har lyst til det. Og bruge det som sæt der, som du har på. Ja. Der er faktisk også om bagpå, der er der lige, det er ikke lommer, men der er sådan nogle, ligesom aftegninger til, eller ja, lomme der. Men det er ikke en lomme, men det er bare lige en ekstra lille detalje til bukserne. Mm. Og du havde en... Jeg havde også en... Blæser. Med... man kan sige... Ja, en langærmet... En langærmet skjorte, blæser, det vil jeg sige, den kan bruges til begge dele. Ja. Henover også. Det kommer jo så eventuelt. Hvis man vil vise lidt mere talje. Der også. Der, så har man jo et rigtig lækkert sæt. Ja. Og igen, en af de her basic toppe indenunder, som vi har her. Og der skal man så skrive shop S1, hvis man kunne tænke sig de her toppe. Men der kan man også sagtens tage indenunder og så bruge, jeg ved ikke om vi blev enige om, hvad den hed, hvad det var. En blæser. Ja, en blæser. Ja. Langhjermet ud over den her indenunder, og så bukserne til. Og den kan man altså også, det sæt der, det kan man sagtens, nu er du højhælet på. Mm. Man kan sagtens tage et par sneakers eller nogle flats på, ja. og så bruge det til daglig. Men du har dresset det lidt op. Ja, med, eller en skjort til bukserne, eller et eller andet. Der er mange muligheder. Der er mange muligheder. Ja. Det er et godt sæt. Og det er også... Er der mange farver i, ikke? Det ved jeg, man kan se, der er sådan lidt sandfarve i. Ja, det er ret, det kan være, hvis du går tættere på. Der er faktisk både sådan lidt sand og hvid. Det er nemmere at vise her. Lidt sandfarve og hvid og den her blå farve. Ja, lige nøjagtigt. Nede i hernede, der kan være, man kan se. Ja, lidt mere. Ja. Præcis. Og til 25%, også hvis man skriver live 25 inde i rabatkoden, når man kommer selv indkøbskoden. Ja. Lige nøjagtigt. Godt. Det var sidste, eller? Det var sidste outfit. Ja. Det kan være Mie, hun vil med heroppe også lige. Ja. Og, vi er simpelthen færdige nu. Det har godt nok været en fornøjelse. Jeg synes, det har været så hyggeligt at stå her sammen med jer. Bestemt. Nu kommer vi lige ind med det afsluttende outfit, som vi alle sammen har haft på. Ja, og som sagt, det er altså fri fragt, og vi begynder at pakke allerede i morgen, så jeres varer, de kan være hjemme hos jer enten torsdag eller fredag, så det kunne jo være lækkert til weekenden lige at have det med. Til slut, der kommer der de her grafiske ned, så hvis der er noget, I lige missede, så kan I altså stadigvæk nå det, og lige få overblikket over, hvad var det nu lige, man skulle skrive for at få det pågældende produkt, som man godt kunne tænke sig.
Jeg tænker næsten, der var ikke flere spørgsmål, hvad er det? Nej. Godt. Vi kan lige afslutningsvis sige, som sagt, alle stejls er at finde ude i butikkerne. Ja. Så hvis I lige er der nogen stejls, gerne vil prøve fysisk og besøge butikkerne, så hop ud i butikkerne. I kan finde alle butikkerne nederst på webshoppen, så kan I se, hvilken en der er tættest på jer. Godt. Så tror jeg næsten, vi fik det hele med. Det tror jeg, vi gjorde. Tusind tak, fordi at I ville bruge jeres aften sammen med os. Det har været en kæmpe fornøjelse. Og så glæder vi os altså til næste live, som vi skal holde. Det skal vi lige finde en dato på, men så hører I helt sikkert fra os. Tak for i aften. Tak for nu. Tak for nu.